Vi hedder La Granja. Og vi laver caps, kasketter. La Granja, det står jo for gaden, ghettoen. Så vi vil gerne sælge det til folk, så man, de ved, hvor de er fra. Folk på vores alder, omkring 13-20 års alderen. Folk, der godt kan lide at gå med kasketter, som går op i stil og sådan noget. Det er sådan nogle der, vi gerne vil have, der skal købe kasketter. Og det er også til både drenge og piger. Alt kan have dem på. Vi starter med at sælge her i Slagelse. Og så måske andre byer her tæt på omkring. Hvis vi bare sælger den til en fra København, så vil det være godt. Fordi så går han rundt i København, så vil der andre tænke, den er sej, og så vil de købe den. Og så finder en Insta'en frem, og så skriver de til os, at de gerne vil have den. Og så er den over det hele på et eller andet tidspunkt. Det er sådan, vi gerne vil sælge det. I dag har vi fundet forskellige cap, og vi skal kigge på dem. Fordi vi skal se, hvis de ser fedt ud eller ej. Og så vi skal stemme om det. Og så nu skal vi bare lægge logoet ind i vores cap, eller cappet, og så købe flere af dem. Hvor er den? Den der. Den der. Den der. Ja, min lette. Og så den der. Den der, den der. Ja, den her. Hvad er det, vi skulle lade grænse herfor? Den her nummer 1. Vi har brugt en hjemmeside, hvor vi kan lave et cap, vores egen cap og logo, som vi skal producere. Det har været meget fedt at arbejde sammen med vores venner og venlige piloter og piloterne her. De er meget søde og tager imod en rigtig godt, så vi blev venner med dem med det samme. Jeg synes, det er hyggeligt sådan, og bare sjovt, at vi altid mødes og så bare laver noget sammen. Ja, jeg elsker at prøve noget nyt. Det har jeg altid kunnet lide. At prøve noget nyt, det er det fedeste. Det er meget fedt at starte noget op med sine venner end andre mennesker. Fordi vi kender hinanden, og vi ved godt, hvad vi vil have. Og vi ved godt, vi kommer op og skændes lidt her og der, men det finder vi ud af sådan. Fantastisk har det været. Det har været meget fantastisk at finde nye personer, kende dem og arbejde med sine venner og sådan noget der. Det har været rigtig fantastisk. Jeg vil gerne anbefale til alle at prøve noget nyt sådan der. Fordi det er første gang, vi har prøvet det her, og jeg synes, det er sjovt. Vi kommer efter jer. Den bliver fed, den cap. Det skal jeg gøre klar til. Det er det, jeg vil sige.